troszkę spuścić ją co najmniej trochę. Zwłaszcza z tego powodu. På tingene dernede. Her får vi en almindelig stage, så har vi Svend Skovsbo klar. Og der kommer Danny Sten ind i stage. Det er vi jo ikke, han var der. Der kom den. Fint, at det betyder det store, fordi Danny Sten er...
Probably gets 40 miles a gallon. No way. Ausgerüsteten Frauen, die seit Jahren in der Beschleunigungsszene im Markt. Auf der ersten Seite var lidt rundt for at holde styr på tingene dernede. Her får vi en almindelig stage, så har vi Svend Skovsbo klar. Og der kommer Danny Sten ind i stage. Det er vi godt ikke, han var der. Der kom. Fint, at det betyder det store, fordi Danny Sten er... Frauen, die seit Jahren in der Beschleunigungsszene im Markt. Auf der ersten Seite
Michael, der var lidt rundt for at holde styr på tingene dernede. Her får vi den almindelige stage, så har vi Svend Skovsbo klar. Og der kommer Daniel Sten ind i stage. Det er ikke, han var der. Kom. Det betyder det store, fordi Daniel Sten er...